Sluk den nu, Miller. Sluk mig ikke, jeg kommer op til. Gå til den, Miller. Ja, kom ind nu. Vi er i gang med at optage Krøl. Gå til den, Miller. Vil I se noget? Wow, Nej! Det er ikke fucking godt. Hvad gør det her? Hiv ikke i håndtaget. Så skal du nok lade være med det håndtag. Det var dumt, Henny. Hvad skete der? Hvor? Jeg kan ikke se det. Hvad er der? Ja, Bader. jeg kan ikke se noget. Bader. Det er kigger bag mig! Hvad sker der? Jeg kan heller ikke høre nogen lyd. Nej, der er rigtig også sendt noget lyd. Jeg er sådan en historie. Bygge et eller andet med. Men jeg kan ikke komme ind. Hvorfor ikke? Det er ikke så sammen. Ja, men så skal du bare ikke kigge i IP'en. Ja. Nej, fordi der er en anden IP-adresse, hver gang jeg kan lige give dig. Det er 57987. 57987. Nej, altså til sidst. IP'en er den samme. 57987. Nu vil jeg lave Line Tower. 87 foran. Der er mega inde. Så er mesteren en mand. Hvad kunne I lige tænke jer at se i dag? En new update is available for X-ray. Det er ikke mig. Milla, du har glemt at sætte cheats på, så det kan game mode. Nej. Jeg har sat det. Du kan bare lige godt at sætte game mode. Nej, det skal du gøre mig op først. Bare Streg. Nå, sådan der. Krille, var det der et forsøg på at springe Jalen i luften? så når Krille kommer derind, så kan jeg... Gør du Milla en aktiv snart? Den der Milla til at teasebåret, den flygtede. Nej, det var fordi Mikro ned. Krille, hvad laver du? Det er den. Det går så brødning. Hej Hanni. Hej Mikkel. Skal du ikke have slag? Hanni til det her bord. Hvad er det? Hvordan er det nu, man... Kom med til kaffe. Sådan der, nu har vi optaget. Du er så dum, Hanni. Nej, egentlig ikke. Det var planlagt. Det var fordi, jeg vidste, hvad der ville ske. Og så tænkte jeg, at det var nok ikke en særlig god idé. Ja, men for jer idioter, som det er der... For helvede! Jeg kan fortælle jer, der på. Der var den. Og den der taber rød. Det er jo ikke en særlig god, den er for lille. Hold da kæft, det lå så rød. Og man må ikke bruge bue. Ja, Krald er lige værd. Krald, vi er ikke begyndt. Det var bare et testskud. Nu gør det bare hårdt. Ej, hvor dårligt. Nej! Hvordan kunne jeg one-shot Horsen? Hun er slå. Henni har lige dræbt Horsen. Hallo Krald, du må ikke bruge den der koge. Det er altid snyd. Krald, prøv lige at se, hvad jeg har. Den giver knockback 2. Hallo. Det er sygt snyd, det der. Han må ikke bruge fejre i ringen. Top season Kirsa. Byg din af jeg har den gjort. Og jeg vil have mit våben igen bagefter. Du får dit våben tilbage, jeg får mit våben tilbage. Og så skal der være sådan noget, man kan se. Okay. Den der taber rød. Hallo, har vi ikke sådan en... Den der vinder. Den der vinder. Det er lavet kampen på den. Vent lige. Ja, der skal faktisk noget. Hallo, hvordan gør man det her? Så de bliver sat sammen. Okay. Hallo, hvordan sætter man den sammen? Ja, den er ikke en charme. Ja, du må altså heller ikke bruge den der charcoal. Nej, det må du ikke. Du skal bruge den spade. Brug spaden. Ej, I skal gøre det med de bare hænder. Nej, det er ikke sjovt. Jeg bruger begge det sted. Hvad laver du også derinde? Den er ikke en charme. Ja, men det er kun nok begge to.
Hey, knockback, det kan vinde i en kamp. Bare spillet. Så er en tabt. Ja, men det var ikke noget. Nej, men taber altså. Hold jer i Rene. Ja, men jeg kan ikke bruge det. Lige med, jeg lægger virkelig meget med Du er også sådan en, som giver nok for Krald. du må ikke bruge armor. Krald, du er også en, som giver nok for dig. Og Krald, nej, du må ikke bruge arm. Hvad vinder man? Nej, man vinder Hvad? og det her våben. Er det sygt? Nej, det skal ikke være Det er lige vildt med. Nej, man vinder 3 shot plus 45. Er der ikke et eller andet, man dropper mega på? Jo, du kan sætte en beacon op, Miller. Nej, men det er jo på det. Jeg bruger min hånd. Om jeg kommer med min hånd. Nej, så skal der jo lige... shit. Hvad skal vi have regnet? Hvor man kan Nej, kan du... Nej, Nick, du tæller. Hvad lige så kan I må ikke gå i gang endnu. Hvad er en trone nu? Jeg ramte dig det. Nej, men jeg tror, Den har regenereret. 10 minutter i det. Nej, hold nu lige igen. Er vi begyndt? Start på midten. Nej, du har slået mig. Ja, fordi du får ham. Ud i hver jeres side. Ja, jeg er klar. Ud i hver jeres side, mand. Jeg er klar. Lad være med at slå mig. Kom op ud i hver sin hjørne. Ja, men jeg skal ikke sidde fast i det her fucking... Jeg sidder jo fast i det her fucking lorteting. Jeg vil ikke finde ud af at spille dig. Jeg står nu. Nej, du går ikke. Det er jo fucking lige meget. Lad være med at slå til mig. Ja, nu sidder jeg fast. I det ene hjørne har vi en bøsse. I det andet hjørne har vi en, der kan finde ud af at stille sig på en blok. Det er jo fuldstændig lige meget. Lad kampen begynde. Hvor lederen. Nu er de kreds stået så fast i det der web. Jamen, man kan godt tage Igen. Nej, Jeg skal have med noget for at have en smil dele. Nej, hvorfor? det er det, man tabte, og man fik... Nej, det har vi ikke Og også. du får kun 2 minutter i dag for at tage et. Og hvad for en våben? Man går træskeren bare til 2 og chance væk. Hvad er det andet? Og hvad hedder det? Det skader jo ikke noget, det her. Hvad hedder det så? Hvad? Nej! Jeg er lige her færdig. Hvad skal også med noget så? Ja, hej. Fuck! Mila, du giver ham noget fra stjerner, de han sagde over. Nå, nej. Hun skal sætte min ting. Hej. Jeg kan noget. Lille om kærlighed. Og så kommer der et... Har jeg kastet dem med barne? Jo. Ja, jeg også. Jeg har kastet dem. Anyway, så kig mig. Lad mig komme ud! Nu er der gået 2 minutter. Hej. Lad mig nu. Jeg er Krald. Ja. Krald, det har svært Men der er jo ikke noget sjovt i en video, hvis der bare er der, der står lige fucking det. Vel? Ej, lad os lige komme ud. Taber. Det er svært. Okay. Jeg er så meget mega. Tag nu dit svært. Det er noget svært.
det skal jeg godt. Hey, hvad er det der? Åh, tak. Tak, nej. Kral, du skal ind og fight mod mig. Det er hans. Jailbreak. Nej, det ødelægger altså halvdelen af hele huset, Kral. Jailbreak. Kral, han får jailbreak. Kral, hele. Nej, så er det lige game mode, du fik del op. Nej, vent lige meget, Kral, vi skal lige godt. Ja, okay, men så fik del op. Jeg skal råbe navnet op. Og Kral, vi skal bruge kun på handsker. Eller bare en. Men det er en af jer. Jeg kunne have mulige ting. Ja, men dem bruger jeg jo ikke. Okay, lad os sige. I dette hjørne, en sej person, så vi kan ud af alt. I dette hjørne, en... Jo, hvad er du? En nøgenko? Eller hvad er det der? Det er fucking koala, mand. Hvad er det? Lad være med at slå mig! Du skal fandme bygge meget op her. Okay, i det andet hjørne, i en nøgen hjørne, der ligner en koala. Du skal ikke slå mig, Mik! Nej, lad være at slå mig! Kral, stop nu! Kral, stop! Stop, Kral! Stop nu, Kral! Stop! Er du fed om en måde, Kom nu. I det ene hjørne. Jeg har gjort det, Viller! Jesper! Og der er død. Lad nu være med at slå mig! Annie, det var Mila. Stop! Det var Fuck! Slå i mig! Prøv lige mærke til, at der står Annie was late by blind bacon burger using hot egg. Jeg vil have min anden level tilbage. Og min big go. Hallo, Kim. 3, 2, 1. Lilla, du skylder mig anden levels. Op og tørre. Ej, jeg vandt. Ej, Kral, kom ind igen. Okay, jeg vandt. Kral, så kan du desværre ikke gå ved den mave. Hvor er Det du? mig. Kral, giv mig mit Mit big go. Nej, Nick. Ej, nu gør det godt. Jeg kan ikke se det på teksten. Jeg tror, jeg er level 9. Nej, det var jeg Og ikke. hvor jeg skår til helt 7, 8. 8, så Handy, du har